Nicolaj Larsen, nu har du været en del af Silkeborg-truppen her i noget tid. Hvordan har den første tid i SF været? Det synes jeg har været god. Jeg synes, at det virker til at være en rigtig god trup, og en masse gode drenge, en masse unge drenge også. Så indtil videre, så synes jeg, at jeg synes, det er gået rigtig godt. Det har været let at blive en del af det. Ja, alle sammen har taget rigtig fint imod mig, så det sætter jeg selvfølgelig stor pris på. Ja, hvad er dit indtryk af det hold, du er blevet en del af? Jamen et meget teknisk, dygtigt fodboldhold. Jeg synes, det minder mig selvfølgelig lidt om da jeg spillede i Nordsjælland også, hvor vi gerne ville spille rigtig meget langs jorden og langs, short passing og så videre. Og det er jo lidt det samme her i Silkeborg. Så ja, jeg synes jo, at det er jo et teknisk velfunderet hold og spillere, der er på det her. Og så kommer du fra fransk fodbold, hvor du har været et års tid. Hvorfor blev Silkeborg det næste skridt for dig? Jo, men det gjorde det, fordi at jeg havde et år dernede, som ikke helt gik, som jeg ville. Og sådan er det jo i fodbold. Og så ville jeg gerne spille noget fodbold igen. Og den her mulighed, den dukkede op forholdsvis tidligt i vinduet, eller hvad man skal kalde det. Og jeg synes, at det passede rigtig godt på mange parametre. Jeg kender også Kent, og havde en god snak med Kent inden. Så der var bare rigtig mange ting, som jeg kunne sætte flueben ud for. Så jeg synes, at det var en rigtig god mulighed for at komme tilbage på sporet igen også, og få spillet noget flot fodbold. Og så har du efterhånden en del erfaring og mange Superliga-kampe på CV'et. Hvad er det for en keeper, vi kommer til at se her på Jysk Park? Jamen forhåbentlig er det jo en god målmand, jeg har fået ind. Jeg har selvfølgelig i løbet af min karriere været begunstiget af at spille rigtig mange kampe, og jeg håber selvfølgelig på at kunne fordele noget af al den erfaring ud her til mange af dem her, som måske ikke har spillet så forfærdeligt meget Superliga-fodbold, men også specielt de unge spillere, som kommer op i en ny trup. Og jeg håber, jeg kan dele rigtig meget ud af min erfaring. Jeg synes, jeg er generelt en meget kommunikerende målmand, og det er det, jeg rigtig gerne vil bringe ind på banen, når vi spiller kampene. Så jeg håber, at tilskuerne kan høre mig. Og så kommer vi selvfølgelig heller udenom, som du selv nævner, du kender jo Kent Nielsen særdeles godt fra en fælles fortid AB, hvor han blandt andet også gav dig Superliga-debut. Hvordan er det at have ham som træner igen? Jamen, altså, jeg synes lidt, det siger lidt sig selv, når jeg gerne vil vende tilbage igen til Kent, ikke? Han spurgte jo også, om det, han vidste ikke rigtigt, om det var et plus eller minus, at jeg kendte ham. Men at jeg står her, det må han jo tage som noget positivt. Og så fik vi taget hold på Superligaen i mandags mod Sønderjyske med 0-0. Og så på søndag gælder det FCK i Parken. Hvad er det for en opgave, der venter på søndag? Jamen altså, vi er godt klar over her i Silkeborg, at næsten uanset hvem det er, vi kommer til at møde, så bliver det selvfølgelig en svær udfordring, og vores kamp mod Sønderjyske var også svær. Men altså, jeg synes også, vi greb det an på den måde, vi gerne ville. Vi prøvede at dominere kampen. Jeg synes, vi spillede noget god fodbold til tider. Vi mangler lige det sidste kvalitet op på sidste tredjedel. Og i altså FCK og i Parken, altså det ændrer sådan set ikke så meget på vores udgangspunkt. Vi vil rigtig gerne prøve at dominere kampen igen. Og det kan selvfølgelig være, at der er flere perioder, hvor at vi ikke får lov. Men vi prøver selvfølgelig at gribe takstokken så meget, vi nu kan. Og det er sådan set lidt ligegyldigt, hvem vi kommer til at møde.